Hej sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Den her video bliver startet lidt mærkeligt, det ved jeg godt. Jeg står sådan håndholdt med ikke med et rigtigt kamera. Det er sådan det der lille kamera, jeg bruger til at vlogge med. Men det er fordi, at jeg har bestilt nogle ting over for den der app, der hedder Wish. Appen, der hedder Wish. Og jeg vil så også lige tale lidt om dem og vise, hvordan det fungerer og sådan noget. Så jeg har bestilt nogle ting derfra, og så tænkte jeg, at jeg lige vil åbne dem for jer. Jeg har ikke fået alle tingene nu, men jeg har fået en af pakkerne, og jeg kan simpelthen ikke vente med at bruge den. Så jeg tænker, at jeg åbner den nu. Og så det, når jeg modtager de andre ting, så vil jeg så sådan lave videre på videoen, hvis man kan sige det på den måde. Og så vil jeg egentlig vise jer, hvordan appen fungerer, hvordan appen er, og hvordan tingene er derfra, hvis nu ikke har lyst til at bestille derfra. Og så kan I så se, at nogle af tingene er ret gode. Jeg har bestilt ting derfra før, men dem til ved jeg ikke, om jeg skal vise. Hvis jeg ikke kan lide den her video, så kan det være, at jeg laver en anden, hvor jeg bestiller. Hvis jeg nu bestiller nogle flere ting, så kan det være, at jeg laver en anden video, så kan det være, at jeg viser de ting, jeg allerede har bestilt i den video. Så hvis I kan lide den her video, så må I gerne like den, og så skal jeg komme, ja, så lad os se på appen, hvordan den er, og så vil jeg åbne den første ting, jeg allerede har modtaget. Okay, Wish-appen ser sådan her ud. Det er den der lyseblå en, hvor der er sådan en hvidt W eller noget. Og hvis man lige går ind på den, så åbner den det her op, Wish, og så kommer der sådan ting frem. Ja, ja, så kan man sådan rulle ned og kigge på tingene, og sådan, ja, der er alt muligt. Der er virkelig nærmest alting. Og så heroppe er der sådan, hvor du kan vælge sådan størrelse. Hvis nu du vil vælge sådan kun tøj, for eksempel størrelse small, så viser den lidt til tøj og så videre. Og så den her, det er sådan en hjul, du sådan kan spinne på, hvis jeg nu lige drejer, sådan der. Og så drejer den, og så lander den så for eksempel på 20. Og så får jeg låst op for 20 produkter, og så får jeg sådan en ekstra procent rabat eller sådan noget mærkeligt. Ja. Og så kommer der sådan ting frem, så er der 20 produkter, som jeg sådan kan kigge på, og så hvis jeg tilføjer dem til min kurs, så får jeg dem sådan rigtig billigt. Hvis vi nu lige ser den her trøje for eksempel. Den koster så 21 kroner hernede. Og så skal man rulle ned for at se, hvad fragten koster. Det koster 7 kroner, så det er 28 kroner for den her trøje. Og så skal jeg så lægge den i kurven, hvis jeg nu har tænkt mig at købe den. Og så har jeg 10 minutter til at sådan lægge de ting i, jeg gerne vil have. Man kan også kigge på sådan set for nylig. Der kommer det ting frem, som du lige sådan har set for nylig. Ja, jeg kigger på alle mulige ting. Så, og så er der sådan mode og makeup og skønhed og så videre. Hvis du for eksempel, nu har jeg, nu skal jeg lige finde en ting, som jeg ikke har taget endnu. Hvis vi nu bare kigger på seneste her, så kan jeg rulle ned, og så hvis jeg lige ser et eller andet, jeg tænker, ej, det ser fedt ud. Okay, det her børstesæt, hvis jeg nu tænker, ej, det ser fedt ud, så er det så smart, at du så kan gemme det, hvis du nu ikke har lyst til at købe eller sådan der. Hvis du nu ikke har lyst til at købe det nu, så kan du trykke gem. Ja, trykke gem, i stedet for at trykke billedet. Så kan du trykke gem hernede, og trykke gem, og så siger den så, at den har gemt det. Jeg skal så lige sætte den over til en liste, som, ja, så gemmer den ned i sådan en hjerteliste. Jeg tænker, jeg gerne sådan vil have. Så du kan gemme tingene, hvis det er, at du nu gerne vil have dem. Herover i siden, over den her blå ting, deroppe. Der kan du sådan, ja, jeg er der, og så kan du kigge på din ønskeliste, du kan gennemse det, bare så kommer du frem til alle de her ting. Så kan du søge efter et eller andet. Der er notifikationer for eksempel, der får jeg bare sådan at vide nu, at der er rigtig meget rabat på den der, eller ja, og så videre. I indkøbskurven, der er det, som man har lagt i kurven selvfølgelig, som man måske har tænkt at købe sig. Ordrehistorik, der kan jeg se, hvad jeg har bestilt. Ja, her, jeg har bestilt sådan et fake Kylie Jenner lip kit, altså, ja, jeg skulle, men jeg tror ikke, den er der mere, så, nej, men jeg har ikke modtaget den nu, men det er den, jeg har bestilt først, og det kan godt være nogen, der tænker, ej, hvorfor bestiller du sådan noget fake noget, men altså, jeg er ligeglad. Så har jeg købt den her pære, som jeg har faktisk har modtaget, og som jeg gerne vil vise i dag, eller som jeg gerne vil åbne. Jeg har den her, men vi åbner den lige bagefter, når det er, vi lige er helt færdige på appen. Og så har jeg bestilt sådan en lys kæde, ligesom den der pære, hvor det bare er sådan en kæde i stedet for. Og så har jeg bestilt en jakke. Så jeg venter i hvert fald på, at de andre ting kommer. Men ja, appen er rigtig smart, og tingene er sådan rigtig billige herinde. Men altså, man får sådan, hvad man betaler for, og så kan man sådan, det er ikke altid, at tingene er i god kvalitet. Når man så bestiller ting, så kan man sådan komme i niveau for belønninger. Jeg er i niveau 3 nu. Og så får man sådan point, og så kan man få sådan nogle, for eksempel 5% fratrukket rabat og sådan noget. Så appen, den er rigtig smart. Jeg synes helt sikkert, at I skal downloade den. Den er både til Android og Apple, tror jeg. Ja.
Så jeg synes bare, I skal downloade den og så kigge på den, fordi at de har nogle ret fede ting nogle gange. Nogle gange kan man faktisk godt risikere ikke at få tingene. Jeg tror, der er et par bukser, jeg ikke modtog, og så skrev jeg så til dem, at jeg ikke havde modtaget dem og sådan noget, og så fik jeg penge tilbage, så det er faktisk rigtig smart. Så jeg synes helt sikkert, at I skal downloade den og så kigge på den, hvordan den er. Okay, nu er jeg så åbnet den her pære, som jeg har fået, og jeg ved allerede, at det er en pære, fordi min lillebror han havde åbnet den. Så det er sådan lidt nederen. Men jeg har ikke selv åbnet den og kigget på den endnu, så nu vil jeg åbne den, og så lad os se på, hvordan det er, om den virker. Jeg åbner lige pakken, og så vender jeg tilbage. Okay, så lad os lige se, hvad den det er. Okay, der følger sådan noget her tingeling med rundt den. Jeg bruger lige en hånd, så det var ikke ret svært. Det er sådan noget, der beskytter den, så den lige røget ud af. Og så er der pæren. Og ikke mere, eller hvad? Okay, lad os kigge. Den er bare her i. Okay, pæren ser bare sådan her ud. Det er sådan en lille en. Og så er der en lille fjernbetjening med herinde. Sådan der. Så jeg fik det med i sådan en lille kasse. Og så er der pæren her, som lige sidder fast i sådan noget pap noget. Den er meget lille. Ja, jeg ved ikke. Jeg var faktisk troede, den var lidt større, men ja. Sådan her ser den i hvert fald ud. Og jeg håber, at den virker. Jeg er lidt i tvivl, men jeg håber det. Og så får man den her fjernbetjening med, hvor man sådan kan slukke og tænde og skrue og få lyset og så videre. Så ja. Jeg ved ikke, om den har... Ej, den har nok brug for batterier, så kan jeg nok ikke prøve den. Ja. Ja, men... Ja, lad os gå ind og prøve den. Okay, her tænker jeg, og jeg har tænkt mig at sætte pæren op i den der ting deroppe. Så jeg skal lige hente en stol, og så prøver jeg at sætte den op, og så må vi se, om det her virker. Ja. Sorry for lortet kvæl lige nu, men jeg tænkte lige, at jeg sådan ville trække gardinet for at slukke lyset, fordi så ville den nok sådan lyse lidt mere op. Ja. Men lad os prøve. Jeg tror lige, jeg skal tænde på kontakten herover først. Okay, den virker. Okay. Den skifter bare farve lige med det samme. Okay, jeg har jo den her fjernbetjening, som I ikke så godt kan se. Men jeg prøver lige at trykke på rød. Okay. Den virker faktisk okay. Den lyser sådan okay op. Okay, rød. Så er der grøn, tror jeg. Ja. Og blå, lilla noget. Og så er der sådan hvid. Så kan man også få rød, og så går de jo, så der knapper, der som går længere nedad her. Det er rigtig svært at se lige nu, det må jeg undskylde. Sådan her, så knapper, der går længere, fuck det er rødt. Længere af ned her, og så kan man sådan gøre det lysere. Og sådan orange og gult og sådan noget. Og så på den grønne. Så den grøn, og så blå, og blå og blå. Og så den sidste, det ved jeg ikke, det er jo, er det blå? Nå. Så bliver det sådan lidt lyserød, lilla-agtig. Så kan du skrue ned for lyset. Og jeg ved det her, fordi at jeg sådan kendte andre, der har haft sådan en, what the fuck, ej, så er det mærkeligt, det der går ned. Nej, rip. Ej, fuck. Nå, men du kan skrue ned for lyset, og så kan du sådan skrue op for lyset. Undskyld for, at det ser så dårlig kvalitetagtigt ud, eller hvad man siger. Så kan du slukke for pæren, uden at trykke på stikkontakten over, og så kan du tænde for pæren. Så kan man trykke på, der er sådan en knap her, der hedder flash, og den får den bare til at skifte, tror jeg. Ja. Yeah. Så er der en knap, der hedder... Der er en knap, der hedder strobe. Jeg ved ikke lige, hvad den gør. Nå, den skal så bare langsomt så. Og så er der en knap, der hedder fade. Jeg ved ikke lige, hvad den gør, men... Okay, den skifter... Nå, den fader sådan farven ind i hinanden-agtig. Og så den sidste knap, den hedder smooth. Ej, hvor den fed. Ej, jeg er faktisk mega glad for den her lampe. Jeg kan bare skifte farve nu. Jeg prøver at trykke den på fade. Ej, hvor er det fedt nok. Man kan også bare have normalt hvidt, sådan lysagtigt. Nå. Sluk. Tænd et eller andet. Okay, jeg håber, sådan, I okay kan se mig ud i, hvordan kameraet er. Men ja, der kunne I se den første ting, jeg har modtaget. Og det var, ja, som sagt, den der pære, der kunne skifte farve med den der fjernbetjening. Og jeg er mega glad for, at jeg synes, at den er mega fed. Så nu glæder jeg mig bare til at få den der sådan lange. Ting, der kan også skifte farve på den måde. Og det er i hvert fald mega fedt, at den kan det der. Jeg troede faktisk ikke, den ville virke, eller den ville passe, men altså, jeg prøvede at købe den, og den kostede vist kun sådan 24 kroner, tror jeg. Så ja. Okay, jeg tænkte lige, at jeg lige kunne vise jer sådan pæren. Der står godt nok den stadig undervejs, så den ikke er kommet endnu, men det er den altså. Og den ser sådan her ud, sådan, som jeg har stillet den. Den koster 21 kroner, og så fragt mig 7 kroner, så det var 28 kroner. Og den skulle først komme sådan
Det skulle faktisk komme den 17. juli til 29. Og jeg tror, det er sådan den 8. i dag, så den kommer faktisk ret tidligt. Men ja, pæren sagde, at jeg holdt bare sådan her ud, og det, ja, så man fik det med, som det var. Man kan bestille forskellige sådan slags. Jeg tror, jeg bestilte den her, fordi det er sådan inden, hvordan den ser ud. Så jeg bestilte i hvert fald den, og så er jeg mega glad for den. Så viser den også lige sådan, hvordan den ser ud, hvordan den virker og sådan noget. Så man kan også gå herned og kigge på kommentarer. Hvad folk har, altså folk, der har modtaget, hvad de synes om den. Og den har faktisk fået ret mange stjerner. Så ja. Jeg er i hvert fald også mega glad for den, og jeg synes, den er mega fed. Okay, men lige undskyld, jeg skifter position hele tiden, men jeg gør sådan lidt rundt i hele huset. Men ja, jeg vil vende tilbage sådan en anden dag, når det er, jeg har modtaget en af de andre pakker. Så der vender jeg tilbage, og jeg er mega glad for den her lampe, den her pære. Og jeg kunne faktisk rigtig godt, jeg vil gerne anbefale den, så ja, køb den, hvis det er, at I godt kunne tænke sådan en. Så nu ved I, at den faktisk virker. Min virker i hvert fald, så den har fået så mange stjerner, så jeg tror også, at den, ja, den virker i besætten. Jeg vil sætte et link ned til den i kommentar, hvis den ikke er udsolgt, når det er, at jeg sådan skal redigere videoen og sådan noget. Så ellers vil jeg sætte linket i beskrivelsesboksen, ikke kommentaren. Beskrivelsesboksen. Så ja, jeg finder tilbage, når jeg har modtaget en anden pakke. Hej. Så nu har jeg modtaget en til pakke, og det er den her jakketing. Ja, jakketing, sådan en bomber jacket, der er noget. Den er kommet i... jeg kan ikke lige huske det. Men i dag er det i hvert fald den 15. juli, og den er kommet, og den skulle faktisk komme den 21. juli, som stod der. Så den er kommet sådan okay tidligt, faktisk. Og i den her jakke, den hedder et eller andet mærkeligt langt navn. Så ja, jeg kan lige prøve at trykke den, så vi se, hvordan den ser ud. Der er sådan her billede af den, og så hedder den det her. Det er sådan lidt langt navn, men ja, det er sådan en bomber jacket eller noget. Ja, så den ser sådan her ud, og så er der lige sådan nogle billeder af den. Den er der både i grøn og i sort. Ja, og så er der lige sådan en størrelse, altså, så man sådan kan finde ud af, hvad størrelse man skal bruge og sådan noget. Jeg har så bestilt min i størrelse large. Men ja, der er også mange andre, der er bestilt, så kan man sådan se, hvordan deres ser ud og sådan noget. Så jeg kommer også lige til at vise, hvordan min ser ud, mens jeg pakker den op. Jeg har allerede pakket den op, skal det lige siges, fordi at jeg sådan lige tjekker altid, om den er, som skal være og sådan noget, inden jeg viser jer det. Så man kan sådan se nogle kommentarer til, hvordan den er og sådan noget. Så er der også nogen, der har skrevet, at man troede, den var tykkere i stoffet, så jeg vil også lige sige, at den er tynd. Ja. Så. Men altså, det var det. Jeg vidste godt, at den sådan var tynd, og jeg vil også gerne have en tynd en. Så. Og så kan du få den i størrelse small, medium, large og extra large. Og jeg synes, størrelsen passer fint nok, så jeg vil bare bestille min small. Og ja, den er i militærgrøn og i sort. Og den koster 54 kroner, og så vil fragten blive 21, så det er cirka 75 kroner, cirka, for den her jakke. Ja. Jeg synes, der ser den i hvert fald uden på appen. Her er så pakken, som jeg har modtaget, og jeg har som sagt allerede åbnet den, bare sådan, fordi jeg er nødt til lige at se, hvad det er, sådan, ja, om det er i god standard eller sådan noget. Så de pakker, jeg åbner for, dem har jeg så lige åbnet foran, bare lige for at tjekke dem og sådan noget. Så ja, men ja, det er den her jakke, og så har modtaget. Ja, så lad os bare åbne den. Det larmer nok lidt, fordi ja, det er sådan noget plastik nu. Okay, den er så pakket ind i sådan noget her plastik sådan, og så står der, hvilken størrelse jeg har bestilt det i. Der står et S der. Så jeg til den i small. Made in China, yes. Så den er bare pakket ind i sådan noget plastik. Så jeg åbner lige den helt. Okay, jakken er så her, og der sidder sådan et mærke, I kan allerede se, for et eller andet Finedio, eller et eller andet. Og der bare står sådan lidt om den. Ja. Så, hvis jeg lige holder jakken ud. Okay, jakken, den ser bare sådan her ud. Jeg håber altså virkelig, I kan se det sådan lidt sværligt. Ja, derude er sådan en lille baggrund, men altså, ja. Jakken ser bare sådan her ud. Den er sådan rigtig tynd.
Jeg var sådan, jeg ikke kunne nemt, den er sådan ret tynd. Og det var også det, jeg gerne ville have, fordi jeg har allerede sådan en her bomber jacket. Jeg tror, de kaldes bomber jacket, de her. Og så har den sådan en lille lomme på ærmet. Men jeg har allerede en bomber jacket, som er sådan lidt tyk, så jeg gad godt også have en, der var tynd, så derfor bestilte jeg den her. Jeg har set en anden pige, som lige havde bestilt den her. Og så, ja. Men den har sådan en her lille lomme her. Jeg håber, jeg kan fornemme den ordentligt. Den er ikke ret stor, men rejsekort kan kun lige ligge deri, og min telefon kan så ikke ligge deri. Så det er sådan lidt nederen, men det går nok. Den anden, der plejer nemlig at have min telefon deri, men altså ja. Den har også lommer i begge sider. Lommerne, jeg ved ikke, er ikke sådan vildt store. Min hånd kan sådan være herinde. Det ved jeg ikke, hvor stor min hånd er, men ja, jeg kan lige have min hånd herinde. Den lommerne har ikke nogen lynlåse. Lynlåse? Der er ikke lynlåse på lommerne. Og der er, er der ikke også en lomme i den anden side? Jo, der er også en lomme i den anden side her. Og ja. Lommerne er sådan en okay størrelse, normalt størrelse. Måske lidt mindre end normal størrelse, jeg ved det ikke. Men ja, den ser i hvert fald sådan her ud. Der er sådan noget sort her nede for neden, som er faktisk ret blødt. Og det har den også herude for enden af ærmerne. Heroppe i toppen, der står bare det der Finito. Og så står der S. Jeg ved ikke, det er lidt svært at se. Men for small. Så ja. Så har jeg modtaget de sidste to pakker, og det er lipkittet og den der lyskæde ting. Så jeg regner også med, at det her lipkittet ser sådan lidt form ud. Ja, jeg starter med at pakke lipkittet op, og det hedder bare den new lip gloss, lipstick, lip et eller andet. Men når man trykker på den, er den der ikke mere. Så ja. Men jeg har også modtaget den, og den skulle senest komme i morgen, så det, ja, det er fint nok. Så lad os prøve at åbne den. Og vil du åbne den, Tasha? Ja. Okay, sammen med min kusine, så jeg ved ikke, om hun kan åbne den. Vil du åbne den? Ja. Hvordan? Er den svær? Ja. Okay, men lige, så prøv, så vent, må I se, hvor åbner man den her. Prøv at rive op her i siden. Kan du lige sige, hvad du hedder? Hvad hedder du? Natasha. Og hvor gammel er du? 4. Ja. Kan du ikke åbne den? Jeg var faktisk virkelig i tvivl om, hvilken jeg havde bestilt den i, fordi farverne var sådan lidt svære. Du skulle lige holde den oppe. Sådan der. Kan man godt se det? Okay. Men ja, jeg har jo fået den her i farven Candy K. Lad os lige se. Ja, den ser i hvert fald sådan her ud. Jeg ved ikke lige, fra jeg har sådan en ægte en af dem, jeg kan lige huske, hvordan det føles. Men den ser sådan fint nok ud. Den er bare ikke det der Candy K. Jeg håber, det er en fokus, ikke? Hvad er den her? Jo, den pakker vi op bagefter, Tasha. Og så er det bare det der læbetingling. Så lad os prøve at åbne den helt. Så nede i ligger det også sådan, som det gør på den anden. Der står også bare lige at tænke bagved. Så yes. Nå, men ja, her der kommer først lipglossen frem. Og den ser bare sådan her ud. Matte liquid lipstick og sådan noget. Så yes. Den ser, den ligner faktisk bare sådan normalt. Jeg tror bare, den der er faktisk lidt mindre end den rigtige. Hvor er hende, der er mand på? Oliver. Han tager hjem. Hvorfor? Fordi det skulle han, det sagde du jo. Og så har jeg liplineren, som ja, er den her farve, ser sådan lidt mørkere ud. Jeg ved ikke helt, ja. Men lipline ser sådan her ud, og så har jeg lige tænkt mig at swatche det, så I også lige kan se, hvordan det sådan helt rigtigt ser ud. Okay, jeg håber sådan, det er okay. Men ja, jeg åbner den lige, og jeg dufter lige hurtigt til den. Den har sådan, faktisk en lidt mærkelig lugt. Men ja. Den ser sådan her ud. Jeg håber lidt, man kan se det. Jeg prøver lige at swatche den. Oh my god. Okay, vent lige. I kan overhovedet ikke se, hvor fanden der. Okay, prøver. Skal du lave en hjerte? Nej. Okay. Den ser bare sådan her ud. Den ser faktisk sådan meget flot ud. Så yes, og så prøver vi lige liplineren. Her. Jeg er faktisk rigtig bange for, den knækker, for jeg så en eller anden video, hvor det var, at der var en eller anden, der havde en fake lipliner, og så knak sådan den der ting. Så, men jeg prøver lige siden af her. Okay, den stoppede åbenbart lige. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men ja, jeg fik også swatchet den. Jeg håber sådan, det er lidt tydeligt. Focus, please. Ja. Den ser i hvert fald sådan her ud, liplineren. Så den er ikke, jeg synes ikke, den er så tydelig. Jeg ved ikke, hvordan det rigtigt er. Jo, så jeg kan ikke sige så meget. Men ja, sådan der ser det i hvert fald ud. Og jeg synes, det er fint nok. Jeg kan ikke lige se mig at prøve det på læberne lige nu, fordi det har jeg ikke lyst til. Men ja. Men ja, alt i alt er det fint nok.
Jeg synes, det er sådan, okay, jeg har prøvet faktisk ægte. Den her par. Lige om lidt, Tasha. Jeg har prøvet faktisk ægte. Det var sådan ret godt. Jeg har ikke prøvet den her endnu, så jeg kan ikke helt sige det, men jeg synes, den virker meget fint, og jeg har ikke betalt ret meget for det, sådan 28 kroner eller sådan noget. Så jeg synes, det er helt fint. Så den kan jeg faktisk godt anbefale, hvis I kan finde den igen derinde, fordi den, jeg ved ikke, den var ikke derinde mere, der hvor jeg havde købt den, så jeg ved sgu ikke. Men ja, jeg synes, det er fint nok. Så den næste ting, det er den her lyskæde. Den hedder bare 5, men den er stadig 5 meter, jeg kan ikke eller noget. Ikke waterproof lys eller noget, men jeg skal ikke bruge den udenfor, så det er fint nok, det er ikke waterproof. Og den kostede 55 kroner, og så med fragt 14, så det er 69 eller sådan noget, ikke? Jo. Og ja, den ser jeg bare sådan her ud, så jeg regner med, det her, jeg får. Pakken er ret lille, så jeg er faktisk lidt i tvivl, men jamen, lad os se. Og ja, den skulle senest komme i overmorgen, så det er også fint nok til leveringstiden, den kommer i dag. Så yes. Endelig i dag er det den 22, tror jeg. Ja, 22. Så yes. Sådan ser den ud. Så Natasha, vil du pakke den op? Ja. Ups, jeg glemte at starte den igen, men fik den ud. Der er sådan en her mærkelig rundt ting med, hvor der er sådan en der i den ene anden, og sådan en der i den anden anden. Så var der fjernbetjeningen med til at skifte lys og det der. Og så er der sådan en her, fordi jeg har bestilt den til Europa, sådan, så den skal sidde ting. Og så har jeg sat lige den her i, fordi jeg regner med, den skal sidde i der. Men jeg ved ikke helt, hvordan det her skal passe, men jeg prøver lige at sætte det sammen, og så kommer jeg tilbage. Så jeg lige sat... lidt, altså. Så jeg lige sat den stikkontakt, den skulle være cirka 5 meter, det tror jeg, at den er sådan rullet lidt sammen og sådan. Men ja, jeg tænder den. Jeg har lige tændt den, og så... Okay, den er på det her lige nu. Hvad er der på iPad'en? Christian har iPad'en, så jeg kan ikke bruge den. Og så er der forskellige farver, der er sådan rød, blå, nej det er grøn, og så blå. Den er sådan lidt så hårdt tryk på den her, men hvid, det er sådan ikke engang hvid. Okay, hvid, det er ikke noget lige nu. Se, altså når man trykker sådan på nogle af dem, så er nogle af gange, de ikke virker og sådan noget mærkeligt. Så det er sådan lidt besværligt. Men altså, der er sådan den røde, og hvis man trykker ned, så bliver den bare sådan lysere. Ja, for det burde, det blev den før. Men så sker der ikke noget. Jeg ved sgu ikke, den skifter bare til alle mulige forskellige farver, når jeg trykker, så det er faktisk lidt svært at sådan have den på et eller andet, fordi den skifter bare af sig selv på en mærkelig måde. Nu bliver den blå, så bliver den mere, den bliver lysere og lysere blå, når det er, jeg trykker nedad. Så kan man have den på, jeg ved ikke, det er quick og slow, jeg ved ikke lige, hvad det er, fordi det sker ikke noget. Auto, så skifter den bare sådan, med den rød, grøn og blå og sådan noget. Men lidt. Nå, nu, ja. Så kan man trykke flash, nej okay, jump. Okay, de her knapper, de er sutter virkelig. Ved vi har ikke haft den op til sådan der. Nu jumper den på en der mærkelig måde. Der er også den her jump. Og så er der den her fade. Og fade 7. Eller så har sådan mærkelige knapper og sådan noget. Og så flash. Der blinker den bare sådan her. Og så auto. Ja, der skal vi sådan bare der. DIY. Så der var sådan alle mulige farver. Okay, det er der kun på den ene. Det skifter ikke. Men ja, og så kan man også sådan skrue ned for den, hvis man har den på rød. Så nu er den helt skruet helt op, tror jeg. Og så kan man skrue sådan ned. Jeg ved ikke, man kan se, at det bliver mørkere og lysere, men det bliver i hvert fald lysere sådan i virkeligheden. So yes. Jeg tror bare, jeg tænker mig at hænge den sådan op omkring mit spejl. Så ja, den sådan ser i hvert fald ud, at den sådan virker fint. Altså, selvfølgelig, jeg synes, at pæren, den der pære, jeg har købt, var bedre, fordi der altså, hvis jeg trykker hvid, så er der for eksempel hvidt lys. Men ja, den er fint nok, og ja, jeg kommer helt sikkert til at bruge den. Så ja, den er helt sikkert, at den skal være fedt. Okay, jeg har sat det nu her, hvor jeg gerne vil, og jeg synes, det ser ret godt ud. Ja, det sidder sådan fint nok fast. Der er også noget klister noget på, sådan, så man kunne tage det af, og så klistrede den. Så den sidder fast her ved siden, og så rundt om spejlet. Og jeg synes, det ser mega fedt ud. Fokus, hvis den lige bliver skider. Nej, ikke. Jeg er kommet. Det gider den ikke, den gider ikke lige fokusere. Jeg er kommet. Ja, jeg kan godt se dig. Så, men jeg synes, det ser mega fedt ud. Så jeg vil egentlig bare lige afslutte den her Wish haul eller review. Et eller andet, hvor jeg lige sådan viste de ting, jeg har fået på Wish. Hvordan virker dårlig? Så jeg må lige undskylde, fordi det dårlig bare rundt, men ja. Så ja, jeg skal faktisk til Paris i morgen. Det har jeg også lavet en infovideo om, så der kommer vlogs i morgen. Den her, den ved jeg ikke lige, hvornår kommer op. Jeg tror, den kommer op i dag. Jeg har også en anden video, som jeg skal op med. Den kommer bare op, mens er vi i Paris. Så ja,
Tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk altid, at I kan subscribe, hvis I synes, det er en god video, og I gerne vil se mere fra mig og Freja. Og så må I gerne like videoen, hvis I godt kunne lide dem, og I gerne vil have flere wish hauls, fordi jeg kommer helt sikkert til at bestille mere, fordi jeg sådan elsker wish ting. Så, og jeg er mega glad for det her lys, det ser mega fedt ud. Plus, og nu har jeg også den der lampe deroppe, så ser jeg mega fedt ud, når det bliver mørkt. Så ja, vi ses bare i næste video. Hej hej!